Hej Danmark! Gamle brokkerhoved er her igen. Jeg har flere ting at tale om i dag. Jeg ved godt, det er længe siden, vi lavede den første video, det er om den 1. maj, og i dag har vi været den 26. eller sådan noget, ikke? Jeg sidder her igen, ligesom jeg gjorde sidst, på min altan. I dag der er altså solskin og alt muligt. Ting nummer 1, jeg vil tale om, er fordi, at jeg selv oplevede her i fredags, der var jeg ude og syge motorcyklen og tænkte, fedt vejr mand, jeg laver noget kaffe, fordi kaffe er pisse dyrt, når man er ude. Og så kører jeg en tur til Skodsborg for at besøge min gode ven Morten og hænge ud på stranden. Og jeg futter selvfølgelig ud på motorvejen stille og roligt, fordi der er kø, og det er myldretid og whatnot. Og så tåbe, som jeg er, så tager jeg øjnene væk fra bilerne foran i et kvart sekund. Fordi jeg skal lige tjekke om min blinde vinkel, fordi jeg vil gerne skifte forbane. Og jeg tjekker min blinde vinkel og vender mig om, og lige det øjeblik jeg vender mig om, så kører jeg op i røven på en bil på min motorcykel. Den ser ikke godt ud. Skaderne er minimale på den. Der er en bøjet pedal eller fodhviler, og forgaflen er så det skal selvfølgelig fikses. Jeg bliver af politiet kørt op til Budding station og fortsætter min lille tur til Skodsborg og hænger ud med min gode ven Morten nede på stranden, og vi får noget kaffe, og vi falder af snak med folk, som vi altid gør. Os to gamle hoveder, vi har sgu ikke andet at lave. Vi har nemlig ikke noget liv. Så og der sker selvfølgelig det, at jeg kommer en lille smule til skade ved det her uheld. Mest fordi, at da jeg kører op i den her bil, så slår jeg åbenbart en forlæns fuld saltomortale og ender på ryggen. Heldigvis uden at ramme bilen. Jeg har lidt ømme nosser, fordi de kørte lige en tur op over tanken, ikke, da jeg var på vej ud over styret. Og jeg tror, at jeg simpelthen er på en eller anden måde landet på hælene, inden jeg rammer med ryggen. Fordi jeg har tæskeondt i hælene nu. Ikke så slemt i dag, fordi nu er det søndag, og det har været 2 dage, hvor smerten er blevet lidt mindre. Men i fredags skulle jeg jo så fra Skodsborg og hjem til Rødovre, hvor jeg bor. Og det er jo med det offentlige. Og en ting, der slår mig, og har slået mig tit faktisk, men jeg har aldrig rigtig sådan tænkt mere over det andet end her i fredags, fordi det gjorde så pisse ondt at stå op, fordi begge mine hæle har fået et ordentligt slag. Og jeg oplever 2 busstoppesteder, en på Frederiksberg og en i Valby, hvor der ikke er nogen bænke. Det vil sige folk som mig, som er dårligt gående, og ældre mennesker, altså ældre end mig, fordi jeg er 65, så jeg er også fucking gammel røvhul, simpelthen ikke har et sted, de kan sidde og vente på bussen. Jeg mener, hvad fanden i helvede er det for noget fucking svineri? Se så for helvede at få sat nogle bænke op til de gamle og dem, der er dårligt gående. Ikke? Hvad helvede er det for noget, mand? Jeg er kraftedeme sur over sådan noget. Jeg synes, det er noget fucking svineri. Er det fordi, at vi ikke vil have, at de hjemløse skal have et sted at ligge og hvile sig om natten? Eller hvorfor er der ikke nogen bænke? Og det er rigtig mange stopsteder, det her, vi taler om her. Nå, videre. Næste emne er faktisk et, jeg talte ret meget om i den første video, og det handler om Rusland og Europa, Ukraine og Danmark. Jeg kan ikke forstå, at de danske medier er så fucked up dårlige, når det gælder at dække, hvad der foregår i Rusland, i Ukraine og i selve krigen i Ukraine. Men det er de. Det er rystende så dårligt orienteret den danske presse er generelt omkring, hvad der foregår dernede.
eller over, fordi det er jo den vej, ikke? Den vej, det er syd, og den vej, det er østpå. Syd og østpå, ikke? Ukraine ligger der, ikke? Og det er fandme ikke ret langt væk. Så der er krig i Europa. Og de fleste regeringer begår nogle kæmpe fejl hele tiden. Vores er overraskende nok ikke en af dem. Fordi jeg hader at rose Mette Frederiksen. Fordi jeg kan ikke døje den falske, hykleriske socialdemokrat. Men en ting i sin regeringstid har hun fandme gjort rigtigt. Og det er hendes reaktion på og handlinger overfor krigen i Ukraine. Fordi hun er vitterlig en af de mest hardliner politikere i hele fucking EU og Europa, når det gælder krigen i Ukraine. Hun har sagt, vi gør, hvad der skal til, for at Ukraine skal vinde. Slut, finale. Og det beundrer jeg sgu for. Det kræver sgu, det kræver sgu noget. Det kræver sgu mod. Det gør det. At alles politik er i mine øjne totalt forfejlet og pisser på de svage og de syge og de arbejdsløse og så videre. Ja. Jeg er ikke villig til at se gennem fingrene med det lort med det. Det er jeg altså ikke. Bare fordi, at du gør det rigtige omkring krigen i Ukraine. Fordi du gør også det forkerte, når det gælder for eksempel Israel og Palæstina, ikke? Det gør du jo, og du ved det godt. Du ved det godt. Over 30.000 palæstinensere har måttet lade livet siden 7. oktober sidste år. Det er noget forpulet fucking svineri. Ja, du gjorde det gode ved, at vi tog alt vores artilleri, hele lortet, rup og stup, ammunition, kanoner, køretøjer, hele lortet, og smed afsted til Ukraine. 10-4, det var pissegodt gjort. Men det artilleri, du vil købe i stedet for, er punkt 1, ikke det bedste artilleri, vi kan få for vores penge. Punkt 2, israelsk. Hvorfor fanden skal vi støtte israelerne med handel? Gud skal vi ej. Vi skal boykotte dem, indtil de fucking holder op med at myrde børn og kvinder og gamle mennesker og smadre hospitaler og skoler i Gaza. Og til de fucking skrider fra de besatte områder i Palæstina. Fuck Israel. Og nej, det er ikke antisemitisk. Fordi semitter er genetisk set præcis det palæstinenserne er. Over 60% af folk, der bor i Israel og kalder sig selv for israelere, er ikke semitter. De er europæere af jødisk herkomst. Bingo, fakta, sådan. Og at kritisere den israelske stat er ikke antisemitisme. Det er en stat, det er en regering, den er folkevalgt, og de er tilfældigvis bosser i et jødisk land. Men det har intet med antisemitisme at gøre, og kritisere Netanyahu for at være en fucking folkemorder. Fuldstændig ligesom Putin er det i fucking Ukraine. Og en af grundene til, at jeg er meget opmærksom på alt det her, der foregår med Ukraine, det er, at hvis Putin vinder, så holder han en lille pause, mens han overtager Ukraine. En pause på måske 4, 5, 6 år. Og så fortsætter han. Næste stop er Estland, Letland, Litauen og Polen. Og de 4 lande, ikke? Jeg ved ikke, om I ved det, men de 4 lande er altså medlemmer af NATO sammen med Danmark. Og i det øjeblik, et eller andet land angriber et af de 5 lande, så træder NATO's artikel 5 i kraft. Og NATO's artikel 5 specificerer, at vi, også danskerne, skal hjælpe med materiel og mandskab for at stoppe, hvem det nu er, der er i gang med at invadere et NATO-land. Sådan er det. Det vil sige, hvis Putin vinder, så om 4, 5, 6 år,
så er Danmark i krig. En rigtig krig. Ikke sådan en ude i Mellemøsten, du ved, 8.000 kilometer væk. Nej, så er vi i krig her, Øresund, Storebælt. Fordi vi skal ikke glemme, at der er noget, der hedder geografi. Og hvis du kigger på et kort, så kan du se, at en af Ruslands allervigtigste havnebyer, faktisk 2 af dem, men den allervigtigste, ligger ud til det Baltiske hav, til Østersøen. Og den eneste vej for russisk handel og russiske krigsskibe ud til Atlanterhavet er igennem Øresund og Storebælt. Øresund er fælles ejet, så at sige, mellem Danmark og Sverige. Sverige er i mellemtiden jo blevet medlem af NATO. Og Storebælt er dansk. 100% dansk farvand. Lige nu sejler der russiske plimsollerbåde igennem begge de 2 stræder, både Øresund og Storebælt. Og de sejler med olie ud for at handle olie i verden, sådan så at de kan finansiere deres svinske folkemordskrig imod Ukraine. Det er en ting, det er det med til at finansiere deres forbandede krig og folkemord i Ukraine. Den anden ting er, at de her plimsollere, mange af dem er i en tilstand, hvor ingen forsikringsselskabet vil røre dem med en ildtang. Det betyder, at hvis en af de her skibe får ulykker i Storebælt eller Øresund og forurener, så er der ikke nogen til at betale for katastrofen, andet end den danske stat. Det vil sige dig. Dig derude. Og mig, som skatteyder. Så vi burde jo, og det har vi faktisk international lovlig ret til, forbyde de her fucking plimsollere i at sejle igennem dansk farvand, når de ikke er forsikret, vil jeg mærke. Det er så den ene ting. Den anden ting omkring hele det her, det er, at jeg ser gerne, at min søn, han ikke skal i krig. Han er nu 32, og hvis Rusland vinder Ukraine, og lad os sige, de kommer om 4-5 år, så er han i stedet mellem 36 og 37 år gammel. Og så kommer han i krig. Fordi vi har simpelthen ikke nok soldater i trøjen lige nu. Og vores militær, det sutter røv, for at sige det pænt. Det er blevet negligeret i årtier, vores militær. Og jeg er normalt ret antimilitaristisk, men vi skal sgu have muligheden for at kunne forsvare os. Ellers er der overhovedet ingen grund til at have landegrænser. Man kan bare droppe hele lortet. Men siden vi nu har landegrænser, og vi har en kultur og alt muligt andet, som vi gerne vil passe på, og en måde at leve på, vi gerne vil passe på, i den her verden, som den ser ud lige nu, efter at russerne gik i krig mod Ukraine for alvor i 2022, så bliver vi simpelthen nødt til at opruste og få styr på vores militær. Om ikke andet, så i hvert fald få styr på vores forsvar. Ordentligt forsvar. Lige nu er vi magtesløse. Hvis russerne sejler troppetransportskibe hertil med, lad os sige, 25.000 mand, og kan flyve over os med bombemaskiner og shit, og vi har intet luftforsvar, der er værd at snakke om i det her land, fordi vi har for eksempel ikke Patriot-missiler eller noget som helst i den retning, så er Danmark fucked. Totalt fucked. Så lad os få oprustet det militær. Lad os få styr på vores shit. Og feje foran egen dør, inden vi begynder at brokke os over, at nogen ikke fejrer foran deres. Det var sådan set, hvad jeg havde for i dag. Håber, I har nydt videoen og mit brok og mine bandeord. Og hvis ikke, så jeg er sådan set ret ligeglad. Peace out.